Niels Jensen, du er jo blevet forhandler af aloe vera. Hvad er aloe vera? Aloe vera er en plante, ligesom så mange andre, men en plante, som jeg har fundet ud af, har en utrolig gunstig effekt på folks sundhed og stabilitet. Den er god til at skabe balance i kroppen. Det er den bedste plante, jeg har mødt i de 25 år, jeg har arbejdet inden for sundhed og natur, og det er den plante, man kan bruge bredest til flest forskellige ting. Det er aloe vera plante, når den er lavet på den rigtige måde. Hvad kan man bruge den til? Den skaber balance i kroppen. Det vil sige, at syrebase og blodsukker og forskellige andre ting, den er god til at give en balance. Vil det sige, at folk med sukkersyge kunne bruge den med stor succes? Vi har 90-dages returret, så alle, der stiller mig det spørgsmål, der siger, prøv det, og hvis ikke du har mærket en effekt efter 3 måneder. Hvad er det allerbedst til? Fordi jeg kender den jo kun som plante ude i køkkenet, når man har forbrændt sig. Den er god urensende. Det første, den gør, den urenser kroppen rigtig godt, så tilfører den en masse forskellige næringsstoffer, skaber balance i systemet, og så styrker den immunforsvaret. Og det er sådan meget bredt. Altså, nu er du jo forhandler rigtig mange af de der produkter, som jeg ser på hylden her. Hvad er disse produkter generelt anvendt til? Aloe vera planten tager, som jeg ser den, den er bedst til at tage indvortes på. Aloe vera tilfører fugt, og alle vores cremer er lavet på aloe vera. Ikke noget med aloe vera i, men aloe vera med noget i. Og aloe verens største styrke, det er fugt. Tilfører huden fugt. Og så er den jo god, det man har kendt fra bilen som den store brandplante, man har brugt i tusindvis af år, når folk forbrænder sig og forskellige andre ting. Det, der kender alle, hvis du ser fra. Nu har du været i branchen i måske over 30 år efterhånden, er det korrekt? Er det stadigvæk produktet, eller har du andre, du også kan anbefale? Ja, der er mange andre ting. Det er der da helt bestemt. Altså fiskolie, det er min kæphæft, og det er der altid været, ikke? Fordi det har vi så meget brug for. Men jeg har fundet ud af igen, som enkeltstående plante, der er aloe vera planten den, som flest har gavn af på en eller anden måde. Det er, fordi den er god for vores mave. Aloe vera er mavens ven. Men når nu du snakker om aloe vera, så er planten ude i køkkenet også god. Kan man spise den? I hvert fald. Man skal bare ikke spise skallen. Den er voldsomt afførende, men selve planten. Men så er det dyrkningsmetoden. De firmaer, som jeg arbejder for, er verdens største producent af aloe vera, suverænt i dag. Og som har specialiseret sig i brugen af aloe vera. Vi har aloe vera plantager i Sydtexas og i den Dominikanske Republik. Vi har aloe vera planter på størrelse med Fyn, så det er meget stort. Og som sagt, jeg har arbejdet med det i 12 år nu her, og det er, når man skal tage en enkelt ting, hvis folk spørger, hvad vil være bedst, så vil jeg altid sige noget. Helt sikkert. Tak skal du have, Niels Jensen. Velkommen.